Hej, Anne. Flot hat. Jeg behøver den. Mit hår ser forfærdeligt ud. Se skinnende. Jeg troede, at min skældshampoo var en af de bedre. Du har brug for den nye Head & Shoulders. Den fjerner hurtigt skæld og gør håret flot. Ny Head & Shoulders skældshampoo fjerner hurtigt skæld. Selvom vi vasker håret en gang til med den almindelige skældshampoo, så er Head & Shoulders meget bedre. Se, skælden er væk. Kun smukt hår. Det ser flot ud. Hov, hvad med hatten? Nye Head & Shoulders. Den hurtigste vej fra skæld til smukt hår.